Det går, at de ikke er særlig store. Det er lidt større end mine. Men han er simpelthen så stærk. Jeppe kan med garanti slå 99,9% af hele Danmarks befolkning i armlægning. Men hvis der er en, som der har lidt mindre arme end Jeppe, men også er pisse stærk, så er det Mikkel fra Aarhus. Ja, lidt mere opvarmende, det er godt hørt. Friendship, sådan det. Mikkel, han har måske lidt mindre arme, og lige måske en, der ikke er lige så stærk som Jeppe, og der er lidt for stor. Men hans højre arm er noget af det mest sindssyge i hele Aarhus armlægning. I armlægning, hvis man er to modstandere mod hinanden, og begge hiver mod sig selv, så flyver grebet fra hinanden. Og så kommer vi sådan en stop på. Mikkel har en fejl, Mikkel har 0 fejl. I må lukke hænderne og selv være der på. Og albufejl. To pause, så har man tabt kampen. Og Jeppe har kampen skulderen. Mikkel har kampen. Jeppes hook, selvom han har en kampen, så er der fandme noget power derinde, men det er også der Mikkel han er stærk. Vi er helt i midten her. Hold turnering. Nu er jeg på den her side, jeg kan se Mikkels ansigt. Hvad havde vi her? Så havde vi faktisk en win til Jeppe. København tager 1 point. Ja, definitionen på god armlægning, det er faktisk det her strap armlægning. Alle professionelle kampe, de ender altid i strap. Her i Aarhus, så har vi en armlægningsforening, hvor vi træner armlægning 2 gange om ugen. Der kan man gå ind og søge på Aarhus Armlægningsteam på Facebook. Der er alle informationer, vi har foran, jeg har det. Og Jeppe starter tidligt der. Det er Mikkel. Jeg tror, det er kæresten af på starten. Der er en quick win fra Mikkel. Nå, nu er vi her. Høres på festival, og vi er klar. Han har både anden fejl, han har både hele. Nu er vi her. Høres på festival, og vi er klar. Jeppe, han har Mikkel, han er smart igen. Han stiller sig op i bordet for at måske drille Jeppe lidt og se, om Jeppe han 2 runder rundet. Jeppe har rundet 1 runde. Jeppe han tabte sin allerbedste position lige før. Han ryster på hovedet. Det er også hovedet bag. Kampen den er allerede i gang, selvom dommeren ikke er god. Man står lidt til hinanden og sådan noget. Det hele handler om, at han ser muligt kamper her. Det er svært for Henrik Daniel at få et tag Jeppe. Han gør det, der hedder loader. Det er, at han allerede bruger næsten allerede alle sine kræfter, uden at bevæge sin alle ude. Går frem med skulderen der. En warning til Jeppe. Daniel funder en lille smule. Sådan er det, når der er 2 eller 5 om det. Og vi er klar der. Mikkel tager den sikkert. Og vi starter der. Jeppe prøver at gå. Og vi starter der. Jeppe prøver at gå. Kom på. Og vi er klar der. Jeppe. Vi starter. Prøver. Det er ikke helt tilfreds. Men vi kører der. Jeppe. Det er albufejl. Men den stopper i midten. Kommunikerer med vores atleter. Men vi har desværre endnu en albufejl, og Mikkel vinder. Rent fysisk, så har han lidt dårlige strap på, og det er meget sådan som strap, det er slarmet på, så er det ikke dårligt på ham, men den er til dårligt på Jeppe lige nu.